Velkommen til TechSnack. Her vil vi tale om teknologi og forretning. Og i dag har vi besøg af Ulrik Lerskov Schmidt. Vil du ikke fortælle lidt om dig selv? Jeg har en baggrund som iværksætter. Så hvis man deler mit liv op i sådan en stor chunk, så de første 10 år, så var jeg universitetsfilosof, og så havde jeg 10 år som iværksætter. Og de sidste 10 år cirka, så har jeg været rådgiver, hvor jeg beskæftiger mig med prissætning inden for software. Jeg tror noget af det, som jeg møder meget, og som jeg ikke selv har taget stilling til, hvad jeg synes om endnu, er, hele den her idé omkring datadrevne beslutninger. Jeg har meget en design-tilgang til den måde, jeg angriber prissætning på, så det vil sige, at jeg overindekserer meget på beslutningsprocesser, som er mere kvalitative, i hvert fald i nogle sammenhæng, cross-funktionelle osv., og støtter mig op af data. Men møder, og især i nogle organisationer, meget en holdning til, at hvis ikke vi har, helt fast og entydig data, som peger i en bestemt retning, så giver det slet ikke mening at tale om det. Kan du prøve lidt, også især på enterprise-niveau, fordi jeg har en fornemmelse af, at du arbejder med virksomheder, som er i hvert fald i nogle tilfælde lidt større end dem, jeg arbejder med. Mine de ligger tit omkring $100 million AR-ish plus minus. En af de ting, jeg tænker meget over, som jeg ikke har dannet et fast sæt af holdninger til, det er i forhold til datadrevne beslutninger. Jeg arbejder meget med designprocesser, støtter os op af datadrevne beslutninger, men jeg oplever også, at nogle organisationer tænker, at vi kan ikke tage en beslutning, medmindre at vi har data, som er meget entydigt og peger i en bestemt retning. Jeg arbejder meget med mellemstore virksomheder. Kan du prøve at give mig et indblik i, hvordan enterprise behandler det her? Hvordan er det bare noget, man siger med datadrevne beslutninger, eller er det rent faktisk, en eksekveret del af kulturen? Jeg tænker i første omgang sådan 2x2 dimensioner. Den ene er, at jeg arbejder, der er rigtig meget compliance i store organisationer. Mm-hmm. Og der er det ikke et spørgsmål om godt, der er det et spørgsmål om godt nok, og det er et spørgsmål om, at hvis myndighederne siger 2, jamen så er det 2. Det er sådan, at lige meget om 3 er rigtigt. Det er 2. Så det handler om at ramme præcis det, der skal til, og ikke en millimeter mere. Det føder lidt ind i den anden dimension. Og det andet er så, altså hvis det er din kerneforretning, så er det sådan, jamen 100 millioner i salg er nok bedre end 90 millioner i salg. Hvordan får vi vokset det? Der er det sådan lidt mere flydende kvalitetsbetragtning, og ikke så binært. Den anden dimension er det, som jeg vil kalde kureret kontra eksplorativt. Kureret data, det er forretningsdata, det er rapportering. Det er din forretning. Det er ikke mening at spørge en AI om, hvordan skal jeg sælge mit produkt. Det vil den ikke. Altså, hvis den kunne svare på det, så var du sandsynligvis udkonkurreret allerede, og så havde du ikke rigtig et forretningsgrundlag. Det er du nødt til selv at have en holdning til. Du er nødt til at gå ind med nogle hypoteser og sige, jamen det her det er mit verdensbillede, det her det er min forretning, det er sådan her, jeg vil det. Hvordan skaber jeg en fortælling omkring mine data, som passer ind i det verdensbillede? Der er en udbredt misforståelse omkring AI, at man kan spørge computeren om det, og så kommer den med et svar. Men problemet er nogle gange, at det svar, den kommer med, kan du ikke bruge til noget. Altså, det er Hitchhiker's Guide to the Galaxy 42. Fedt nok. Det kan jeg ikke bruge til noget. Det er det, som jeg kalder kurateret. Alt, hvad der hedder forretning, det er nødt til at blive ført igennem de briller, som hedder forretning. Og det skal du have en aktiv holdning til at sige, det her det er kurateret data. Jeg går ind og strukturerer det. Det er forskellen på ustruktureret og struktureret data. Måden, hvorpå du strukturerer, for at kunne analysere på data, skal de være struktureret. Du kan ikke analysere på ustruktureret data. Processen at analysere på data er at strukturere det. At strukturere det er, at du går ind og tager en holdning til, hvad er det her? Er det et navnefelt? Er det et telefonnummer? Er det et salgstal? Så i den kontekst, så er du jo inde og sætte definitionen, og så putte data på. Det kan nogle gange give den konklusion, at du får et resultat. Og det svære ved det er, at slutresultatet kan være godt, dårligt, du kan lide det, du kan ikke lide det. De data, du får ind, kan være gode, dårlige, mangelfulde datakvalitet, et eller andet, eller du mangler whatever. Men dine regler kan også være forkerte. Så faktisk hver gang du laver noget som helst, så skal du ind og kigge både på input, output og processen, og skrue det rigtige sted. Det bedste i den kontekst er så at kunne lave simulering. Hvad sker der, hvis vi for eksempel tænker, at Asien er sgu et fedt marked? Så laver vi lige en projektion og et forecast og en simulation. Så hvis du har et modelapparatur, hvor du kan simulere ting, jamen så er det ren A/B-testning bare på alting. Det er computer og IT-systemer gode til. Den anden er så den eksplorative, hvor der er det vildt, at du går ind og spørger computeren, hvad synes du? Det som
AI er jo bare et smart ord. Det er machine learning. Machine learning er statistik. Hverken mere eller mindre. Det er bare meget avanceret statistik, som skalerbart og så videre. Det, som computeren kan, det er, at den kan kigge på helt grotesk store datamængder. Meget mere, end vi i vores små hoveder kan rumme. Og den kan se mønstre. Så det, som computeren kan hjælpe dig med, eller AI-motoren, det er, at den kan gå ind og spotte nogle mønstre og sige, hov, her er der en årsagssammenhængs, tendens, korrelations, et eller andet. Det kan ikke fortælle dig, hvorfor. Så skal du så ind og sige, hov, der er et mønster. Computeren kan fortælle mig, der er et mønster her. Så skal jeg så ind med min kuratering og sige, det skulle da et meget fedt mønster. Måske skal vi til at sælge til 14-årige piger, som godt kan lide Billie Eilish. Og så køre ind og ud af de spor i, hvornår går vi ind og tolker på det, hvornår skal vi lade dataen tale for sig selv, hvornår er det de data, vi har til rådighed, som ikke er gode nok, hvornår skal vi have noget mere på. PS, hovedreglen er, at mere er altid bedre. Og hvornår er det vores regler, der ikke er gode nok, og som enten skal indsnævres eller udbredes. Har du en fornemmelse af, at nogle gange, hvad skal man sige, det med, at vi har noget data, og vi kan altid få noget mere, at det sænker hastigheden, hvormed beslutninger bliver truffet, fordi man altid sidder og venter på data, eller tøver, fordi vi ikke har data, eller dataen ikke er god nok, eller vi diskuterer, om dataen er god nok, osv. Hvor der er så nogen, som måske, så kan man diskutere, hvor høj kvaliteten deres beslutningsproces er, men de springer lidt op og falder ned på det, og træffer nogle beslutninger, så at sige, på trods af mangel på data, og så måske derfor får en fordel. Ja, jeg oplever, at det kan være svært for mig at træffe beslutninger, med mindre at tallene i Excel-arket lige står helt rigtigt. Jeg oplever, når vi bygger IT-systemerne, jamen så handler det egentlig ikke så meget om beslutningerne, så er de som regel truffet inden. Jeg oplever meget stor del af mit arbejde er at skabe så godt et fundament, jeg overhovedet kan, fordi de skal nok beslutte sig for noget andet, eller selv skulle have mulighed for at rapportere på det. I gamle dage sagde jeg, at jeg bygger ikke rapporter, jeg bygger rapporteringsværktøjer. Og der ligger hele forarbejdet i. Alting har det hele med, altid tænke ting lavdel, altid sørge for, at man kan gå ind og justere, kuratere eller sortere de rigtige steder, fordi beslutningerne vil ændre sig. Det er en del af pointen i datasystemer. Jeg oplever nogle gange i mine projekter, at ligesom jeg ankommer til en virksomhed, som har et eller andet datasæt, og så kommer jeg ligesom sådan et andet Venn-diagram, og så siger, halvdelen af den data, jeg har, det skal vi ikke bruge til noget som helst, og den her data, den skal vi bruge til noget som helst, og så har der fået noget data, som I ikke har, som vi skal finde. Og når vi så har min cirkel, men ikke jeres, så kan vi gå i gang. Måske også få en cirkel lidt smule tilbage til, hvis man siger, ekspertens eller rådgiverens rolle. Jeg oplever tit, at det er i forhold til de projekter, hvor kunder har været i gang med at lave en proces selv, at det nogle gange er der, hvor jeg kan komme ind og speede ting op, ved faktisk at sige, at halvdelen af den datasæt, men den er fuldstændig ligegyldig, og den tager egentlig bare tid at sidde og arbejde med. Vi skal fokusere på de her ting herover i stedet for. Ja, for der synes jeg, altså, så kommer vi ud af IT og data. Så er det, hvilke processer lægger vi ovenpå. Altså jeg elsker at arbejde iterativt. Fail faster. Jeg elsker, når tester og finder fejl i en fart, fordi hellere finde det nu end senere. Lad os skynde os og dumme os hurtigt og billigt. På den ene side. På den anden side, så er jeg begyndt at arbejde meget med risikoarbejde, altså risikomapping, risikologs, risikomappings, key risk indicators, alt sådan noget der. Fordi det giver et helt fænomenalt værktøj til at sige, vi har det her, vi tror det her, der er tidsparameter i, vi kan opnå det her, vi skal være færdige om måneden, og vi kan nå det her. Okay, så har vi lige en separat proces, der siger, okay, vi gør det her, men hvor meget tror vi på, at det er dækkende for den virkelighed, vi gerne vil tale om? Og så har man sådan en kvalitativ vurderingsbeslutning om det. Og så kan det være, at man siger, altså det er helt sikkert godt, men jeg tror altså kun, det giver 20% af det endelige svar. Okay, fedt. Så skriver vi det ned. Og så ganger vi lige tallet med 0,2, når vi når frem til det. Og så skal vi jo arbejde med det iterativt. Så kommer der en ny datakilde på, så kommer der en ny datakilde på, og så bliver vi ved med at vurdere og sige, jamen nu tror vi har en mere komplet del af det hele billede. Og det kan koges ned til bare gange en faktor på, måle udviklingen i det, måle kvaliteten af data, selvfølgelig måle effekten på det. Sørg for at have de processer på, fordi så gør det ikke så meget, at det er forkert fra starten, hvis vi ved, det er forkert. Og hvis vi har en fornemmelse af, at vi mangler det data herover, men vi kan altså ikke få det lige nu, det er et stort projekt, det tager altså et år, inden vi kan få det op at køre. Okay, fint nok, men
vi skal gøre noget nu. Altså ligesom man sagde under coronakrisen, en dårlig plan er bedre end ingen plan. Og så lad os bevæge os i den retning, som vi tror. Sørg for hele tiden at holde øje med, ryger vi lidt, var det forkert, og så skal vi ryge det den vej, indtil vi får de data, som vi tror. Også fordi vi kan være helt sikre på, at når vi så har fået det, jamen så er det det næste og det næste og det næste. Så det er hele tiden sådan et spørgsmål om at måle og veje, og det er jo så det, data kan støtte os med. Ja. Hvis man lige dumb it down for mig, men også sådan lige fokusere ind på executive-delen, eller på ledelsesdelen af det. Hvad er ligesom sådan top 2, kritiske executive-fejl, som executives laver, når det handler om at ligesom forstå og arbejde med data? Den primære årsag til, at executives fejler i den her type ting, er, at de overvurderer værdien og undervurderer omkostningen. De tror, de kan få mere ud af det hurtigere, end de gør, og de tror, de kan få det hurtigere og billigere, end det er. Omvendt kan vi se på de helt store, at dem, der sætter alle pengene på rød, jamen de disrupter markedet og overtager. Jeg skal lige til at spørge, kan du invert den og så sige, at den gode executive gør så det modsatte, altså er så helt klar over omkostningen og outputtet og navigerer derefter, eller er der noget andet, som ligesom kvalitativt så sætter dem i en særlig kategori, dem der er allerbedst? Du har lidt selv svaret på det, men jeg tror, at den anden side af det er, at man skal jo så også have kapaciteterne til at kunne løfte det op. En stor pengetank i ryggen eller et eller andet. Man skal jo også kunne betale sine regninger. Netflix dukkede ikke op overnight. Det har de gjort, fordi de havde en vision, og de troede på det. Og de havde så også midlerne til at kunne nå igennem med det. iPhone, Tesla osv. Så det er begge dele. Altså, man skal tro på, at have et marked, det kan jeg corner, hvis jeg gør det godt nok og længe nok i øvrigt. Men man skal så også kunne sørge for, at maskineriet skal kunne køre rundt, indtil man når til det punkt. Ja. Okay, så vi har taget den dårlige executive og den gode executive. Hvor spiller du ind i det felt? Altså, hvor er det typisk dit arbejde ligger? Er det at hjælpe dem, der har meget brug for hjælp, fordi de ikke kan finde ud af det selv, eller er det faktisk at gøre de gode bedre? Og hvor er det typisk, at du har dit bedste arbejde? Jeg tror, det spiller ind i hele rejsen. At kunne se visionen, være med til at tegne den vision, eller visualisere visionen med kunden, og så lavdele det. Nogle gange ligger den vision så langt fremme, så jeg er et andet sted. Men sige, det er her, vi gerne vil hen, og hvordan delen kommer vi derhen? Og hvordan kommer vi derhen på en måde, hvor vi også har noget værdi i step 1, og 2, og 3 og 4, og blive ved med hele tiden at bygge oven på hinanden, og blive ved med hele tiden også at kunne blive klogere, fordi en vision er så kun en vision, det er ikke en milepæl. Og når du ser en vision, er det så ligesom at gå ind og se på deres forretning, det potentielle datagrundlag, de har, så sige, jeg ved med min erfaring, at vi kan komme derhen, og ligesom blive enige om det, og så bagefter planlægge vejen hen. Ja, og bygge på, sige, hvad har vi? Hvad er der så nemt tilgængeligt? Hvordan kan vi opkvalificere det, vi har? Er det mennesker, systemer, data? Nogle gange have en samtale med salg omkring, hvad klassikeren er, og det kan godt være, at de har solgt noget dyrt, men det er dyrt at producere, så man tjener ikke noget på det. Det kan også være, nogle compliance-krav er så høje, så jo, det ser godt ud over i salgsafdelingen og økonomi, men vi skal have helt tåbeligt mange jurister ansat, for at det her kan lade sig gøre. Geopolitik, altså. Der er så mange ting i verden i dag, man skal være bevidst om. Klima, alle mulige ting, som pludselig kan komme med en kæmpe regning ind for højre, hvis du prøver bare at sælge mælk. Men det er altså ikke nok længere. I hvert fald ikke, hvis du gerne vil være stor mælkeproducent. Så er du nødt til at kunne det hele. Og kunne det lidt er bedre end ingenting. Du er nødt til at have perspektiverne. Og så kan man jo heldigvis hyre noget hjælp ind, hvis der er et område, som man ikke lige er ekspert i. Eller hele det her i at forbinde områderne og sige, jamen, hvordan spiller compliance sammen med salg, eller med vores rekruttering, eller vores, hvad det nu end kan være. Oplever du, at det er i hvert fald tit jeg arbejder typisk i C-level-niveau, nogle gange lige et skridt ned i forhold til nogle forskellige domæneeksperter i de organisationer, jeg arbejder med. Og min fornemmelse er tit, at hele organisationens evne til at rykke på et eller andet, få noget gennemført, er meget afhængig af de der 5-10 mennesker, der er i toppen, og kvaliteten af dem. Det kan noget.
Hvad gør du i en situation, hvor, og jeg spørger faktisk interesse, fordi jeg har selv nogle gange spekuleret på, hvordan skal det hvor lad os sige, du har 10 mennesker i toppen, og 5 af dem er skide dygtige, og 5 af dem er ikke. Er det til din rolle at gå ind og prøve at få det til at hænge sammen, eller hvordan griber du de her ting ad? Især hvis nogle af de 5, og det er så de gode og dårlige, sidder på nogle af de kritiske områder, I skal ind og arbejde med. Altså, jeg er personligt rigtig dårlig til ikke at sige, hvad jeg mener. Og selv hvis jeg ikke siger det, så tror jeg, at man vil kunne mærke det. Så jeg vil helt automatisk prøve at løfte dem, som jeg synes gør det godt, og måske prøve at komme rundt om, eller have en anden samtale, eller sige, det her det er det, der virker. Skal vi ikke kigge på det, fremhæve det, sige, det kan jo ombygge på den her måde, og sige, det der, jeg tror simpelthen ikke på det. Jeg skal nok spille bold, jeg skal nok tale med om det. Not gonna fly. Jeg kan faktisk godt finde på at sige, det skal vi nok gøre, kære chef. Jeg tror ikke på det, men hvis du vil, fint. Nu sætter I mig som regel ikke til at gøre det, men nogle gange gør de faktisk. Så siger de, jamen, vi skal det her. Okay, fint. No problem. Ja. Men jeg tror, det her sker. En af mine personlige udfordringer er, at jeg er intuitivt tænkende, så jeg synes, jeg er meget hurtig til at se systemer og mønstre. Men det er en proces for mig efterfølgende at forklare, hvorfor jeg synes noget. Så er en meget sund proces lige at få rationaliseret, i stedet for bare at sige, nej, du er dum. Nå, jamen, det er du fordi. Ja. Men det er meget ofte den måde, det kommer på. Og det gør så nogle gange, at hvis folk er enige med mig, så behøver jeg faktisk ikke forklare det. Så er de sådan, nej, jeg har god idé, okay, så kan vi bare gøre det. Og hvis ikke de er, så er jeg nødt til at rationalisere mere og illustrere mere. Det gør så også nogle gange, at jeg finder nok, jeg tog faktisk fejl. Det er faktisk en meget god idé. Eller, du havde et perspektiv, jeg ikke havde tænkt på. Måske er der noget politisk, eller en eller anden ømt tog et sted. Så, ja, den er vi nødt til at bevæge os rundt om, eller håndtere på en måde. Der er det vigtigste bare at være ærlig, altså uanset om det er gulvmedarbejder eller C-level. Man skal kunne svisken på disken. Og så lad det gode argument vinde dagen. Ja, for jeg tror, at min egen overvejelse omkring det her med data guld, og skal vi tage datadrevne beslutninger og sådan noget, er, hvad skal man sige, jeg har sådan nogle tekniske overvejelser omkring, hvad for nogle beslutninger kan man tage og sådan noget, men egentlig også, tror jeg lige så meget som det der, vi har diskuteret nu, at det handler enormt meget om ledelsens modenhed og evne til at navigere med inkomplet data og nogle gange også vide, hvad skal man sige, omkostningen både i tid og penge i forhold til at komme hen til komplet data, og hvad vi så eventuelt gør alligevel eller på trods af og så videre. Og så den der mulighed for, som du selv er inde på her sidst, at få og lade det gode argument vinde dagen, hvis og når der så opstår en eller anden form for uenighed inden, fordi at det bare er et svært spørgsmål, eller fordi at kompetencerne måske er lidt ulige. For det er det gode ved data. Altså du kan godt have en god idé, men hvis det ikke er andre, der synes, det er en god idé, så er den lidt, så skulle det i hvert fald være karismatisk. Det kan man selvfølgelig også. Ja. Men det data kan, det er at sige, det er en god idé, fordi. Og så i øvrigt kan det så også lægge op til andre og sige, nå, men det her hjørne, altså så kan folk arbejde videre med din idé. Og hvis det kun er en idé, så ligger det meget på personlighed og karisma. Men data kan socialisere og demokratisere beslutningerne, synes jeg. Det er lidt interessant i mit virke. Nogle gange arbejder vi meget sådan målrettet med business cases, andre gange er det meget ustruktureret. Det er generelt noget, der ikke rigtig siver ned i IT-grenen af virksomheden. Men hvad mener du? Fordi IT er altid kostsiden af en business case. Og det er altid nogle andre, der sidder og bestemmer sig for benefits. Kostsiden er som regel nemmere at beregne, og benefit er sådan lidt, jeg ruller lige en terning, og måske er det meget fedt, et eller andet. Men så behøver det jo være, man kan jo godt regne sig frem til det. Jeg oplever, at det er sjældent, man egentlig arbejder sådan særlig målrettet med det. Det bliver meget sådan en religion, at men IT, og vi skal have et system, og det er vigtigt, og det bliver så dyrt, men hvad får vi ud af det? Det er meget, det er sjældent, jeg oplever nogen, der arbejder målrettet med at kvantificere. Hvad får vi så ud af det? Altså på business case-delen i forhold til projekter? På business case-delen på IT-projekter. Ja. Vi er altid de kedelige, som bare koster penge. Jeg tror også nogle gange, så er det jo også, jeg tror der er flere måder at svare på det spørgsmål. Jeg tror en af dem det er at sige, jamen tit så er der jo en eller anden form for at sige, godt nok, eller sådan satisfying mindset, som siger, hvis det koster 20 millioner at lave, så hvis vi tjener 30 på det mindst, så er det fint nok, så gør vi det. Men når vi tjener 300, vi behøver ikke at lave regnestykket. Det er jo forfærdeligt, og det er nøjagtigt det, der sker, hvis man går ind og hyrer et stort konsulentfirma. Så vi har en business case, der siger, at det koster 20, og vi skal tjene 30. Go fix.
Hvis de står undervejs og finder ud af, jamen du kan tjene 50, så har de intet incitament til at lave noget, som giver 50, fordi de har skrevet under på det ene, og de får deres 20 uanset hvad. Ja. Hvad har du fået ud af den her samtale? Jeg tror, en af de ting, som sådan, altså på den ene side, så er det altid rart at have en samtale med nogen, som er på samme rejse. Hvis man siger, okay, det er alt det der, man selv går og tænker. Det er der andre, der også tænker. Så er der sikkert noget om det. Det er det ene. Så tak for det. Jeg tror, det andet, det er nogle af det vi berører omkring data i organisationer. Altså, hvor jeg kan mærke, at jeg er for langt fra kilden nogle gange. Jeg har ikke fornemmelse for, det konkrete arbejde, kostsiden og ligesom den opgave, der ligger i det inde i organisationer, hvordan det også påvirker executives. Så der er nogle ting, du sagde, I ser omkring, hvordan altså i forhold til at fejlvurdere impact og cost, som jeg tager med mig i forhold til lige at som et ekstra filter, når jeg kigger på nogle af de ting, jeg står i. Hvad er det for en type faglighed, som du bringer ind i det her specialiserede felt, du nu arbejder med? Jeg hjælper B2B SaaS-virksomheder med at lave prismodeller og sætte priser. Jamen, hvad er din faglighed? Hvad er det, du kommer med? Primært så betragter jeg opgaven mere som en designopgave end en Excel-opgave. Så det vil sige, at hvor mange tænker prissætning som sådan noget, hvis jeg hæver prisen 10%, så falder min conversion rate måske 10%, og så har jeg det samme resultat som før. Så tænker jeg typisk, at pengene ligger i de strukturelle forhold omkring produktstrukturen og prismodellen, og ikke så meget tallet. Tallet er en efterrationalisering. Og så det jeg typisk gør, er, at jeg redesigner den måde, produktet bliver solgt på, den måde, vi lægger services på, og den måde, vi tager os betalt for infrastruktur på, og den måde, vi aligner risikoen ved at bruge produktet sammen med kundens risiko, som typisk gør, at man kan tage væsentligt flere penge for den samme teknologi, som man leverer. Tusind tak for snakken. Det var meget berigende for mig. Jeg håber, det var berigende for jer også. Jeg håber, vi kan tale meget mere om teknologi, forretning og udvikling.